være mærkeligt for dig. Har du ikke glemt, at I skulle møde så tidligt, eller? Det er virkelig et mirakel. Hvordan kan det være et mirakel at frelse et ondt menneske? Et ondt menneske? Ja. Du er da ikke ond. Jo. Det er jeg. Jeg tror også nok, jeg ved bedre end dig. Du ved meget om, men det her, det ved du ikke noget om. Vi begynder med en tragisk nyhed, som har kostet 12 personer livet. Østjyllands politi har netop offentliggjort, at 11 studerende og deres undervisere fra Aarhus Universitet er omkommet ved en ulykke til havs. Nick, jeg tror, det er helt normalt at reagere, som du gør. Tænk radikalt om en selv, eller føler man er mere heldig, end man er fortjent. Det er ikke det, jeg mener. Hvis du nogensinde vidste, hvad jeg tænkte, så ville du enten hade mig, eller forlade mig.